God dag og rigtig hjertelig velkommen til dagens afsnit. Jeg står her med Kasper Fisker. Jeg glæder mig super, super meget, og vi skal lave en ret, som jeg helt sikkert aldrig nogensinde har prøvet at lave før. Så det glæder jeg mig sgu til. Men, jeg tror, du er en af den eneste, altså de eneste i Danmark, der kan lave den her ret. Ja, jamen, det er for dårligt. Det er simpelthen for dårligt. Kasper Fisker, ham har jeg glædet mig rigtig meget til her i studiet. Jeg har fulgt med i din fodboldkarriere i mange, mange, mange år, og har en masse spørgsmål, jeg glæder mig til at stille dig omkring det. Og så har du taget totalt karriereskift, som vi også kommer ind på. Ja, ja, altså jeg er jo blevet lidt i spotlightet, ikke? Fuldstændig. Det elsker jeg jo. Ja. Så det er, jeg er blevet lidt i det, men jo, en anden branche. Ja. Blandt andet skal jeg lave fisk og skovsuppe i dag. Ja. Men den skal jo laves i skoven. Ja. Og det er jo det største problem. Vi finder os jo midt inde på Vesterport, ikke det hedder her? Ja, der er et par træer derude. Ja, der er et par træer. Så det, nu prøver vi at lege, vi er i skoven, ja. Fordi det er jo der, den egentlig rigtig hører hjemme. Ja, jeg tror, der var 5 ingredienser. Der stod bare karry. Og fløde, ja. Og pølser og løg. Ja, ja, kartofler og gulerod. Og kartofler og gulerod. Ja, okay, 6 ingredienser. Ja, og fløde, løg og sådan noget. Ja. Men især altså, fløden og smøren, det er rigtig, rigtig vigtigt. Ja. Det er det. Det er jo også bare vigtigt i alle retter næsten. Altså, jeg vil gerne sådan have været en friluftsmand hele tiden, men når jeg sådan ligesom ser tilbage, så startede mit sådan rigtige friluftsliv egentlig under corona, ja. Ligesom alle andre føler. Ja. Jeg troede egentlig, jeg var anderledes, men det er jeg faktisk ikke. At jeg tog mine to ældste børn med i skoven, Elva og Baldur på, hvad var de, 3 og 4 år der eller sådan noget. Det var ved at være et stykke tid siden, og så havde jeg bare lige taget noget med, og så biksede jeg det bare lige sammen, og var lidt tvivlsom på resultatet. Men så kom fløden i til så sidst, fløden, ja. Og så smagte det pissegodt. Så jeg er ikke så bange for krog. Altså, det bliver normalt lavet i skoven, ikke? Ja, så står man ikke og finde det. Nej, det gør man ikke. Det skal gå stærkt, og der er måske ungerne, der er ved at hoppe ned fra et højt træ, men lige skal holde øje med også, ikke? Jeg har en lillebror, som er diehard Brøndby-fan. Ja, dem er der mange af jo. Dem er der rigtig mange af, ja. Jeg er selv født og opvokset i Farum. Det er min lillebror desuden også. Men og holdt med Nordsjælland. Ja. I alle årene, helt tilbage fra Brixtofte der fra en boldklub. Det har du jo haft meget for dig selv, så. Og meget fascineret, det er sådan en hel deres forretningsprojekt, de kører derop. Det kan jeg faktisk godt forstå. Som jeg synes er meget, meget spændende. Mm. Men nu er det selvfølgelig ikke Nordsjælland, vi skal snakke så meget om i dag. Men, kan du ikke lære mig det der? Altså, skal jeg løg? Det ser fucking fedt ud. Ja. Sådan der. Vi skal også have noget. Nej, lidt mere. Ja, sådan der. Ja, sådan der. Jamen, hvad siger vi? Skal der noget salt og peber i nu, eller er det senere, eller? Jamen, jeg har faktisk også sagt ja til det her, fordi jeg vil også gerne have lidt hjælp, jo. Ja. Så hvad tænker du? Altså, jeg vil jo nok køre en lille smule peber og ja, få det stegt af. Ja, og hvad med karryen også måske lidt? Ned med det. Ja. Og hvad med det, det foreslår, ikke? Jo. Hvad med det? Er det også nu, eller er det lidt senere? Nej, det var, jeg har bare taget det med for at tage det med, så der var lidt muligheder. Ikke fordi det er noget, jeg tænkte, der ville give en helt vild oplevelse til retten. Nå. Jeg tænker, vi skal i gang med kartoflerne og gulerødderne. Ja. Fordi de skal også bare have lidt smag i den. Og vi skræller ikke noget, vel? Det er jo skovsuppe, ja. Så vi skræller intet. Hvordan skal jeg skære den? Jeg plejer bare, ja, sådan der, og så bare gør det der med yes. Lasagne, du kan. Og det gør det ikke med gulerødder. Det går alligevel stærk, nej? Ja, ja. De fleste, der følger med i Superligaen ved, der har du jo været rigtig, rigtig pladet skader. Mm. Og det har sikkert været pissehammerende mentalt hårdt, ikke? Ja, altså de sidste 2 år af min karriere, og de sidste 2 år i halvandet år, 2 år i Brøndby, der de bliver jo ødelagt på grund af skader. Ja. Fuldstændig. Vi har jo sådan en sæson i Brøndby, som de fleste fodbold kender og godt ved, men vi er tæt på at vinde det første mesterskab i Brøndby, og heldigvis har de så vundet et sidenhen, de vandt jo sidste år, men på det tidspunkt har de ikke vundet i rigtig mange år. Det var en helt vild sæson, også efter ja. Så mange skandaler, altså ja. Så mange helt forfærdelige sæsoner. Ikke? Ja, vi var virkelig på vej tilbage et fedt sted hen på det tidspunkt, og vi vinder faktisk pokalen i parken også, ja. Foran 30.000 mennesker og 20.000 Brøndby-fans. Fuldstændig fantastisk. Ja, det var 3 år i Silkeborg, ikke? Jo, lige præcis. Ja, der var 12 inden. Ja. Og så 3 dage senere, jamen der taber vi en finalekamp til Midtjylland om at blive danske mestre. Og så har vi endda stadigvæk en chance for at blive det. Og taber så den her, vel en af de mest kendte
kampe i dansk fodboldhistorie nede i Horsens. Ja, 2-2 kampen. Ja, 2-2 kampen, hvor vi så taber mesterskabet. Ja. Hvor at Horsens scorer 2 mål i overtiden. Jeg bliver skiftet ud 5 minutter før tid, da vi faktisk fører 2-0. Og så du var sikker på, at den er fuldstændig hjemme nu? Ja, lige præcis. Det var jeg helt sikker på. Og ser de der 2 mål ude fra bænken, hvor jeg ligger og allerede tænker på den næste kamp. Fordi at der skal vi så vinde guldet endeligt på hjemmebane. Altså, der er ens hoved er bare tomt. Og der er bare en stillhed, og der er ikke nogen, der siger noget, der er ikke nogen, der gør noget, folk er bare i chok. Og så er det faktisk derfra, hvor det starter, at året efter, jamen der bliver jeg skadet i løbet af 3 måneder, og kommer aldrig tilbage på min topniveau. Så det var måske også, den 2-2 kamp var måske også, altså, lidt breaking point for dig personligt? Ja, det var det jo, altså det er jo ikke derfor, jeg bliver skadet, men derfra begynder det jo bare at gå rigtig, rigtig skidt. Altså inden jeg spiller den her 2-2 kamp, eller da der er 2 minutter tilbage i den her 2-2 kamp, jamen der drømmer jeg jo om et mesterskab. Jeg drømmer om at skal spille Champions League næste år. Ja. Men i stedet for så tager vi mesterskabet, og jeg bliver skadet og kommer ikke tilbage på mit niveau. Så vi pakkede tasken og tog til en lille ø i Grækenland. Og ligesom sådan mig, vi havde 2 børn på det tidspunkt, og så var vi bare der for os selv. Og så begyndte der efter en uge, 14 dage, begyndte der den her sult i mig. Ja. Sådan, okay, så næste år så skal det fandme være. Så der prøvede jeg ligesom at lægge min energi, i stedet for at ligesom græde over det, der er sket. Jamen, så prøvede jeg at lægge min energi der, så jeg kunne komme tilbage i endnu bedre form. Men så kom den her skade, desværre. Men hvad med dem her? Skal de ikke... Det er din suppe, det tænker jeg. Det plejer jeg. Det bliver umiddelbart gøre. Det er også lidt salt lige nu. Ja, god idé. Det er ikke for meget. Vand er kedeligt. Ja, det er rigtigt. Vi har jo den her, der kommer. Ja, lige præcis. Der er vel mere smag i dem her, eller hvad tror du? Ja, det tror jeg. Lad os køre lidt af hvert. Ja, men det er jo først til sidst, ikke? Jo, men vi kan godt forberede det. Ja, lige præcis. Men Kasper, så er dit liv skiftet rimelig meget nu. Mm. Nå, nu har jeg jo stillet, jeg ved ikke hvor mange fodboldspørgsmål, fordi jeg selv... Jeg smager lidt. Endelig. Kan det noget? Det er meget gode. Er det kylling? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Altså, jeg tror mange på sidelinjen har haft så ondt af dig, fordi du netop havde så mange skader. Og du var jo lidt klubbens... Jeg kunne forestille mig en af Brøndbys yndlingsspillere. Altså fankulturens yndlingsspillere, fordi du netop... Ikke trænerens. Nej, sikkert ikke. Men altså, fordi du lige virkelig bare var ham, der gik forrest på banen. Men så har du været skadet så meget og haft de her knæproblemer, hvad det ellers ikke har været. Og lige pludselig så skifter du fuldstændig spor til det, du laver nu. Kan du, altså, hvordan skete det lige pludselig? Jeg er jo blevet opereret 4-5 gange i mit venstre knæ. Større og mindre operationer. Så jeg skifter til Fremad Amager i første division. Og er ligesom sådan klar på, okay, nu skifter jeg til det lidt ned i niveau. Lidt ned i træningsmængde, og så giver jeg den gas der, men det fungerede bare ikke for mig, fordi at jeg havde bare ondt. Ja. Så på den måde var min sidste år, halvandet år af fodbold, bare ikke super fedt. Altså endelig kunne jeg slippe for det her smertehelvede og pillehelvede, det var, som jeg blev nødt til for at kunne træne og spille. Jamen altså. Skal vi prøve at smage? Jeg tror sgu, den er meget god. De er i hvert fald fine nok. Mm. Jeg fik måske også en lille en. Så pølser først, og så fløde. Ja. Jeg synes faktisk nogle gange, man tænker jo, at pølserne smager bedst, men når de først kommer til at koge og sådan noget, så der er faktisk ligesom meget smag i grøntsagerne. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg panikker altid lidt over karrieren til sidst, så jeg putter altid lige lidt ekstra i. Ja, det er det mening at gøre det til sidst, eller? Altså, jeg har jo altid lært, at man skal stege karrie af. Ja. Man skal give den noget stege. Men det er også det, jeg sagde i starten. Ja, jamen, det var, jamen, præcis. Men jeg gør det altid. Jamen, så gør vi det også nu. Ja. Altså, hvad lever du af nu? Fordi jamen, du har jo, så fortæller du før, at du er ved at købe en bus, og... ja. Altså, hvad sker der i dit liv i øjeblikket, og hvordan tror du fremtiden ser ud? Mig og min kone, vi er begge to selvstændige, ja. Og har det her, vi laver podcast sammen. Ja. Min kone laver sin egen podcast, der hedder Anden til Venstre. Vi laver en samlet podcast, der hedder Fisker i egen sø, ja. Hvor vi ligesom sådan snakker omkring, hvad, ud fra emner, ud fra vores eget liv. Det kunne være, hvordan er det at være en mand til en fødsel. Så det er sådan det vi laver lige nu. Ja. Og så selvfølgelig Instagram er også en ting for os, ja. hvor vi også arbejder ret meget, og det fylder ret meget i vores liv. Jeg vil gerne have til at koge på et tidspunkt.
Men må man gøre det med en altså, der er fløde i? Mm-hmm. Ja, bare ikke for meget. Nej. Dem skal godt lige op og poppe. Det har simpelthen været en fornøjelse. Vil du have inden vi smager, Kasper? Mm. Der er en lille tradition for, at vi giver sådan en lille vores håndværkskærpe, som vores dejlige snedker laver. Så står skærlet på den næste gang, du laver fiskers... Det er lækkert det her. Må det ikke komme med opvaskemaskinen? Nej. Nej. Du, jo, du kan godt, men... Men så ødelægger det. Så ødelægger det. Ja, lige præcis. Mm. Den er varm i hvert fald. Den er varm. Jeg er lidt skuffet over smagen. Mm. Altså smagen kan godt noget, men... Jeg føler bare, når jeg er derude, wow. Ja. Kan det noget at gøre med, altså normalt står det måske at simre i en times tid, kan det, altså. Ja, det kan også, det? Men den mangler også bare det der røg, tror jeg, ikke? Ja. Altså når man sidder ved et båd, det er bare noget andet at spise noget derude. Ja, og det er derfor, jeg har været bange for at spise den i køkkenet. Altså, men det har vi jo så bare lært nu, det skal du måske ikke gøre, så. Nej. Så er det bare en udløs. Det er jo ud af det i dag. Ja. Men det er jo ikke dårligt. Nej, det smager godt jo. Men det er bare det der med den der wow-effekt, ja. Jeg har fået hver gang, jeg spiser ud i skoven. Den mangler lidt. Jamen altså, jeg tror, jeg vil takke af og sige, det var dejligt at smage. Fiskers skovsuppe. Fiskers skovsuppe. Den berømte. Den berømte fiskers skovsuppe. Du har også smagt den. Ja. Det har været meget, meget nysgerrig omkring den længe. Jeg har simpelthen ligget søvnløs over den. Men fornøjelse at smage, og kæmpe fornøjelse at have dig herinde. Jamen lige måde, det var hyggeligt. Husk at subscribe på kanalen, og kig lige ned i bioen på videoen her. Der ligger der al info på Kasper og hans Instagram og alt muligt. Hop ind og tjek den ud, så kan du faktisk også se, hvordan den rigtige skovsuppe den ser ud godt ud fra. Det kan man i hvert fald. Ja. Så tak for den her gang. Vi ses.